Ja, jeg kom til Achieve, fordi jeg gerne vil blive bedre til eksamen og opnå en sikkerhed i de her lidt mere pressede situationer, som eksamen er. Og det jeg oplevede, var, at der blev rusket op i nogle af de rutiner, jeg ligesom selv havde opbygget igennem nogle oplevelser, primært i folkeskolen. Jeg blev bevidst om de signaler, jeg udsender, når jeg er i de her pressede situationer. Og samtidig med det, så fik jeg en sikkerhed på mig selv, med mig selv om, at jeg sagtens kunne det her i de her eksamenssituationer, som har gjort, at jeg i dag ser frem til eksamen med stor forventning, med positiv energi, og jeg glæder mig til at se, om hvor mange af de ting, jeg har lært hos Achieve, jeg kan bruge, når det gælder.